Når vi snakker om den danske model, så er der altså ikke Helene Christensen eller noget andet, vi snakker om. Det er det med arbejdsmarkedet, hvor parterne, hvor arbejdsgiverorganisationer og lønmodtagerorganisationer indgår frie aftaler. Og der, hvor politikerne holder sig tilbage, fordi når det gælder løn og arbejdsvilkår, så er det altså bedst af dem, der har med det at gøre, og som er ansvarlige for det, også selv laver aftalerne. Og det er jo også sådan, at man stemmer om overenskomster som lønmodtager. Man siger ja eller nej til de løn- og arbejdsvilkår, som der bliver sagt, lagt ned i overenskomsten. Og det er i modsætning til mange andre lande, hvor politikerne blander sig, eller hvor man ikke har de her overenskomster, og hvor det bliver alles kamp mod alle. Så derfor, hvis du ikke har en overenskomst, jamen så kan du blive presset meget på lønnen, og du kan jo se med social dumping og andet. Det går bare mod bunden, og det kan du til sidst ikke leve af. Hold kæft dig, hør efter. Så det vil sige, mange af de rettigheder, som vi har i vores hverdag, når vi går på arbejde, det vil sige den løn, vi får, pension, ferie og alle mulige andre rettigheder, det er så noget, der er kæmpet hjem fra fagforeningernes side, og som er aftalt i samarbejde med arbejdsgiverne. Det har udlandet faktisk fundet ud af, er en rigtig god måde at få sikre, stabile og rolige arbejdsforhold. Så derfor den her danske arbejdsmarkedsmodel, den er faktisk misundt rundt omkring i verden. Men man skal huske på, den skal hele tiden forsvares, og der skal hele tiden være nogen, der vil være med i de organisationer på begge sider, og som synes, det er den bedste måde at gøre det på. Ellers så forvidrer det igen, og så får vi den individuelle konkurrence. Fik I den? Der sidder ikke nogen politikere, der automatisk sørger for, at I får løn, og I får sygedagpenge, og I får feriepenge. Det er noget, der er blevet kæmpet for, og det er noget, man skal blive ved med at kæmpe for. Derfor skal man melde sig ind i en fagforening. Det, der kan ske, hvis man ikke melder sig ind i en fagforening, det er jo, at de her fagforeninger, de mister magten og repræsentativiteten til at kunne sætte sig igennem over for arbejdsgiverne og dermed sikre de her rettigheder. Og det, vi har set i Danmark, det er faktisk, at der er færre danskere, som melder sig ind i fagforeninger. Og på sigt kan det jo så betyde, at nogle af de her rettigheder, som vi har på arbejdsmarkedet, at de bliver forringet, fordi at lønmodtagerorganisationerne, de faglige fællesskaber, fagforeningerne, ikke har midlerne til at kunne stå op imod arbejdsgiverne. Så spørgsmålet er, vil du selv have medbestemmelse over dit arbejdsliv, eller vil du lade det være op til andre? Skal du ikke regne med, at der kommer nogen, der spørger, om du vil have mere i løn i hvert fald? Og det, der så vil ske, det er typisk, at arbejdsgiverne vil få mere magt på arbejdsmarkedet, og dermed også i højere grad kan bestemme, hvad skal lønnen være, hvor lang tid skal vi arbejde osv. Eller at vi får en situation, hvor det er Folketinget, altså politikerne, som begynder at lave mere lovgivning på det danske arbejdsmarked. Og det er noget af det, som vi ved fra andre lande, kan betyde, at arbejdsmarkedet kommer til at fungere lidt mere ufleksibelt, hvis nu vi skal have lovgivning. Det er en kæmpe stor fordel, at vi på det danske arbejdsmarked har overenskomster, hvor det er lønmodtagerne og arbejdsgiverne selv, der bestemmer de her ting, frem for at det er politikerne. For det betyder, at man meget hurtigt kan omstille sig, hvis der sker ændringer i økonomien, eller der sker et eller andet, som gør, at der er behov for, at vi ændrer lidt på vores overenskomster. Med andre ord, fagforeninger er for alle, både for Danmarks bedste rapper over 40, og for alle jer andre. Solidaritet. Yeah.